Hej, jeg hedder Thomas Petersen. Jeg vil her forklare om, hvordan man logger ind og benytter Adobe Connect. Første gang man skal ind på Adobe Connect og vil tilgå møderummet, så får man en side, hvor man skal downloade en applikation. Så når man downloader den og installerer den, så næste gang man forsøger at logge ind, så skulle man gerne komme direkte frem til login-billedet. Jeg taster nu møderummets adresse ind her i browseren og trykker enter, så får jeg login-billedet. Det er det, man normalt vil se, undtagen første gang, hvor man måske skal installere. Hvis vi klikker her, så kan man komme ind på en side, hvor man kan teste, om ens forbindelse er i orden. Så her der kan det godt være, at man lige skal klikke, at man accepterer tester, så gennemløber den de her forskellige test med hastighed osv. Og når man er færdig med det, så kan man så se, om alt er fint, som det skulle være. Men man kan også bare gå direkte ind. Det nemmeste er at gå ind her som gæst. Hvis man tilgår møderummet via organisationens hjemmeside, så skal man altså bruge sit brugernavn og password. Jeg trykker her Enter Guest, og så skriver jeg noget andet. Så åbner den op i møderummet her. Så kan jeg så se her i møderummet, at jeg er tilsyneladende den eneste deltager lige nu. Der er ingen presenters, der er en host, som jeg så kan se. Det er altså vedkommende, som styrer eller administrator fra møderummet. Og det er typisk underviseren, der er heroppe som host. Jeg kan se, der er et chatbillede her. Hvis jeg skriver noget her i chatten, så kan folk så se det. Herovre, der har jeg lige nu et billede, som underviseren har lagt på. Og hvis jeg går op og klikker her, så kan jeg få det i fuldskærmstørrelse, hvis det ikke er helt tydeligt. Hvis jeg så skal det mindre igen, går lige op og klikker igen der. Der er også en agenda her, hvor jeg kan scrolle op og ned og se, hvad der er som agenda. Jeg kan gå ind her og hente den fil, der er her. Jeg kan også gå op og klikke her og hente alle de filer, der ligger, så får jeg med som zip. Så altså, hvis jeg klikker og skal hente den der value XLSX og downloader her, så får jeg så lov til at downloade den. Og så kommer den så ned her, Excel-filen. Hvis jeg skal ind på nogle af de hjemmesider, som underviseren har lagt op her, så benytter jeg weblinks. Files heroppe, det er, hvis jeg skal hente nogle filer. Weblinks, det er, hvis jeg skal ind på en hjemmesideadresse. Så jeg kunne for eksempel vælge at klikke her, og så trykke Browse to, så kommer jeg ind på den side her. Eller jeg kunne prøve en af de andre. Browse to. Så kommer jeg frem til en side her. Så det er altså det, der hedder weblinks. Og hernede kunne jeg altså se, hvem der deltager i mødet. Her i chatbilledet, der kan jeg så skrive i chatten og se, hvad andre skriver. Jeg kan også gå ind, hvis nu at jeg arbejder på min egen skærm og gerne vil holde øje med, når der sker et eller andet, så kan jeg trykke chat sounds. Så hvis at underviseren eller en anden skriver noget i chatten, så får jeg en lille besked i form af en lyd. Så hvis jeg prøver at forestille mig, at jeg underviser herovre og skriver et eller andet, så får jeg en lydbesked, og det er meget smart, hvis man sidder og arbejder med et eller andet på skrivebordet, så man ved, hvad der sker. Så det var altså Thomas Petersen, der hoster skrev noget. Det kunne også være, det behøver ikke nødvendigvis at se sådan her ud, det kommer an på, hvordan møderummet er sat op, så det kunne sagtens se anderledes ud, for eksempel sådan der, eller på en helt anden måde igen, og der kan være noget med noget spørgeskemaer. Så der er mange forskellige måder, det kan være sat op på, det her møderum. Det eneste af billederne, jeg kunne gøre større, det var altså billedet her, hvor jeg kunne vælge fullscreen, eller også kan jeg gøre billedet større heroppe, hvor at der sommetider er kamera og lyd på. Nu kan vi så se underviseren heroppe i kameraet i videobilledet. Det kunne også være, at underviseren han tillod
deltagerne at have webcam på. Så vil man få sådan et webcam-ikon heroppe, hvor man så kunne gå op og deltage. Så nu ser det lidt sjovt ud, fordi jeg har jo to computer kørende, så det er altså mig, der er gæsten hernede, og så er det altså underviseren, der sidder heroppe. Hvis at underviseren han optager møde, så kan man se møde bagefter. Hvis at underviseren sætter til at optage møde, så kommer der sådan en rød knap heroppe, så man kan se møder ved at blive optaget. Jeg kan også gå ind og se på optagelser fra tidligere online sessioner. Her der er så lagt et link, underviseren har lagt et link her, hvor at jeg kan gå ind og se en demo video. Så jeg prøver at klikke her browse to. Så tager det lige et øjeblik for Adobe Connect og finde optagelsen frem. Man kan desværre ikke downloade den, når man skal have nogenlunde kraftigt stabilt internet. Der er så til gengæld nogle fordele. Det er en aktiv video, så det vil sige, at man kan søge i den ved at gå ind i chatten. Så har man skrevet et eller andet på et tidspunkt, så kan man altså gå ind i chatten og finde det. Sådan her ser det ud. Nu må jeg hellere lige skrue ned for lyden, så jeg ikke sidder og taler oven i mig selv. Så det er altså et gammelt møde, det her. Herover i siden, der kan jeg se, der er en lille trekant. Hvis jeg klikker på den, så får jeg hele chatten op, og der kan jeg altså gå ind og sige, åh, der var noget der omkring Y-beta 0, en der skrev det, det vil jeg egentlig gerne lige se noget om. Så bliver jeg sendt hen hernede i søgebaren, bliver jeg sendt ind i videoen til det tidspunkt i chatten, så der kan vi se, det var åbenbart mig selv, der skrev noget der. Ikke? Så det er altså meget smart, at man kan søge rundt i videoen på den her måde. Man kan ligesom, når man er direkte på online, så kan man også få fuldt billede her, så hvis der er noget, der er vigtigt at se, så kan man altså klikke billedet større, sådan så man får et større billede her. Jeg har stadigvæk barn herude i siden, men jeg kan også hide det. Og det er sådan set sådan at videooptagelserne fungerer. Så det er altså nogen, at underviseren kan sende til en efter selve mødet. Underviseren deler ofte også sit skrivebord, sådan så at man kan se de applikationer og se, hvordan at han gør et eller andet på skrivebordet. Man kan også dele for eksempel et whiteboard. Så her der er det altså et whiteboard, hvor underviseren så kan skrive eller tegne et eller andet på whiteboardet. Så det var en super kort intro af Adobe Connect. Jeg håber, at I får fornøjelse med det.